Velkommen her. Langt de fleste par, der kommer i terapi hos mig, de efterspørger hjælp til kommunikation. Så derfor har jeg lavet det her minikursus, som er et kursus i den kærlige samtale. Og inden vi går i gang, så skal I lige aftale, hvordan I ønsker at gribe det an undervejs. Fordi jeg løbende stiller spørgsmål, og man kan gøre 2 ting. Enten kan I aftale at pause mig, for at arbejde med refleksioner og besvarelser undervejs. Eller I kan høre modulet færdigt. Et modul, det var i gennemsnit 10 minutter. Og så kan I efterfølgende stille og roligt besvare spørgsmålene. Alle opgaver står i det tilhørende arbejdshæfte. Og jeg vil nok umiddelbart anbefale jer at høre modulet færdigt. En hjælp kan så være at have en notesblok liggende ved sin side, så man eventuelt lige kan skrive et par stikord undervejs. Så kan I altid bagefter skabe tid og rum til refleksion og besvarelser helt i jeres eget tempo. I er jo 2 og kan jo derfor naturligvis have forskellige behov. Det vigtige det er, at I har afstemt, hvordan I gør fra start. Så det allerførste spørgsmål, I gerne må tænke over og overveje hver især, det er, hvad oplever du, der udfordrer jeres kommunikation? Og det er med fokus på din egen adfærd og dine egne reaktioner. Så hvordan kan dine reaktioner og din adfærd udfordre jeres kommunikation? Det kan være, at du godt ved noget, der trigger din partner. Det kan være, at du registrerer nogle reaktioner hos dig selv, som du ved ikke gavner jer. Hvad er du opmærksom på omkring din egen adfærd, der udfordrer jeres kommunikation? Og dernæst må I gerne tænke over spørgsmålet, hvad har du af ønsker for jeres kommunikation? Altså, hvordan vil du gerne have, at I kommunikerer med hinanden? Og også denne gang med fokus på, hvad du selv gerne vil forandre i din måde at kommunikere på. Altså, hvilken adfærd vil være meget mere tryghedsskabende og kærlig fra din side? Og hvordan vil det være? Hvad vil det give jer mere af? Så hvad ønsker har du for jeres kommunikation? Og jeg er udmærket klar over, at disse spørgsmål kan vække modstand. Såsom, det er jo klart, at jeg reagerer, når min partner gør det og det. Eller, jamen jeg har jo brug for noget her, og ja, du har helt ret. Og det skal jeg hjælpe jer med. Det kommer vi meget mere ind omkring. For der skal jo ske forandringer i jeres kommunikation på 7 trin. Så mit ønske i forhold til jer, det er at give jer grundstenene til den kærlige kommunikation. Så I kan opleve og føle jer mødt, set, hørt og forstået af hinanden. Det at kende hinanden godt er afgørende for kvaliteten af jeres forhold, og det kendskab det skabes jo i stor grad via en kærlig kommunikation. Så den kærlige samtale forbinder jer og gør jeres forhold tættere og stærkere. Derudover kan den kærlige samtale også virkelig føre til selvudvikling på et jo personligt plan, fordi man også bliver klogere på sig selv. Og de 7 trin styrker altid jeres følelsesmæssige intelligens. Jeg ønsker, at I står stærkest som dig og mig og som et vi. Et trygt, kærligt og stærkt vi. Så lad os komme i gang.